ved du, at Vadehavet går helt til Varde. På Varde Museum der kan du komme og opleve historien om mennesker i Vadehavet. Fordi Vadehavet er meget mere end bare sandorme og gode udsigter. Vadehavet det er også historien om, hvordan mennesker har brugt havet som en motorvej mellem Vestjylland og Europa til at transportere varer. Blandt andet jydepotter til resten af Europa. Du kan også få historien om Sønderside, som var fiskerleje og smuglereder og udskibningssted her. Hvis man besøger den allernordligste del af Vadehavet, op ved Ho Bugt og ud ved Skallingen, og vandrer i det fantastiske klitlandskab deroppe, så går man på toppen af et gammelt fiskerleje, som forsvandt i 1600-tallet. Den opmærksomme person vil kigge i sandet og opdage, at der er potteskår, ja, måske endda stumper af tegl, og det er altså resterne af en by, som mere eller mindre er skyllet i havet. Man kan ikke kalde det en by, fordi den har ikke eksisteret hele tiden. Den har eksisteret som sæsonbebyggelse, hvor folk er kommet til primært for at fiske, men også for at handle. Når man har sådan en handelsby, så trækker det jo alle mulige mennesker til. Lige fra tyveknægte, ja, til horehuse, til præster, ja, der prøver at redde de andre, og hvad man kan forestille sig. Men det vigtige derude har helt klart været fiskeriet, og man kan sige eksporten af lokale dagligvarer. Blandt andet jydepotter. Der er udført store mængder af jydepotter fra Sønderside, og de er produceret på de nærliggende gårde. Der er også tegl derude, som er produceret på de lokale teglværker. Her har vi et rigtig sjovt eksempel, som vi fandt i en arkeologisk udgravning på Sønderside. Og her kan man faktisk se hundepoter, hvor en lille hund er gået tværs igennem teglmæren. Jydepotter blev udskibet i stor stil fra alle udskibningsstederne her omkring Vadehavet. En jydepotte, det er en gryde, der er bygget op i ler. Og leret, det blev gravet op ude i baghaven på alle gårdene her i området i den nordlige del af Vadehavet. Jydepotter, det er meget mere end bare en gryde. Det er også kaffekander, æbleskivepander og stegepander. Og når man brugte jydepotter i den stil, man gjorde rundt omkring, så svarer det til, at vi i dag går i IKEA og køber det billigste porcelæn, vi kan finde. Det var simpelthen billigt og praktisk gods, som man brugte i køkkenerne. Derfor var de meget eftertragtede, både i Danmark og også langt nede i den nordlige del af Europa. Jydepotterne de blev lavet af pigerne på gårdene, og det var sådan, at hvis ikke man havde lavet jydepotter, så var det kun cirka halvdelen af husstandene i det område her, som havde kunne overleve økonomisk. Så derfor så var det vigtigt at være god i læret som ung pige. Og den mand, der giftede sig med en pige, der var god i læret, var også sikker på, at hans husstand kunne overleve.